Ja, amfibierterne 420 hamperfolk færgerne, som bliver til hamperflokken, som er søsterparti til det danske hamperparti. Hej, her er Claus Dyrer Tuxen, Hamperpartiet Danmark. Fri cannabis. Jeg sidder med formand for det færøske hamperparti. Anfinn Bøstene. Og det her på færøsk, der hedder det, jeg kan ikke udtale det, hvad hamperpartiet hedder på færøsk. Det hedder hamperflokken. Hamperflokkeren? Ja. Okay. Så skal man have spist nogle haskager for at kunne udtale ordentligt, tror jeg. Men jeg sidder her, fordi at vi indgår et samarbejde med det færøske hamperparti om at gøre færøerne grønnere. Som det hedder Make Fairy Island Greener. Og det skal simpelthen ske ved at dyrke noget hamp på færøerne. Og du siger, at der er gode muligheder for at dyrke hamp på færøerne. Ja, det vokser fint i det klima, og vi har lavet en forening, og vi er cirka 200 mennesker, der gerne vil dyrke noget hamp. Så jeg har været ude og lede efter hampefrø, som jeg kan give til medlemmerne, og det har jeg vist fundet. Okay. Og ellers så vil jeg gerne donere dem på Hampepartiet i Danmarks vegne. Kommer du og zoomer ind her? Der skulle være... Og det er nogle... det er ikke skonkfrø, og det er ikke industriham, men det er sådan nogle... det er noget godt dansk pot, der er dyrket, eller det har været dyrket i Nordvestsjælland i 15-20 år. Der er sådan nogle gamle hippier, der virkelig ved, hvordan man laver noget godt pot. Så det er en gave til det færøske folk. Tusind tak. Det var så lidt. Det skal blive spændende at se, hvordan det vokser derop. Ja, det bliver spændende at se. Og så håber jeg, at færøerne bliver grønnere. Det bliver det jo. Og jeg håber, I får fri cannabis på færøerne. Ja. København først. Ja, det er jo der jo nok noget, der tyder på jo. Ja, vi havde inviteret Anfinn ind på konferencen om legalisering af cannabis på Københavns Rådhus her den 15. marts. Og det var rigtig positivt, og det virkede virkelig som om, at i hvert fald Københavns borgerrepræsentation, de virkelig gerne vil have cannabis og de der caféer i København, ikke? Ja, og vi kan ikke komme udenom, at det jo påvirker færøerne. Det færøske radio ringede til mig, mens jeg var der, og de var lidt overrasket, at der var ingen andre færinger der, og der kun var ombud fra min side, ikke? Okay. Så altså, de ved, at hvad der sker i Danmark, det påvirker færøerne. Så vi følger med her. Okay. Så du tror ikke, der kommer et Pusher Street i Torshavn? Eller? Ikke forløbig. Ja, okay. Men måske får en eller to butikker i Torshavn? Ja, ja. Det gør. Okay. Jamen, det var det. Og så mens vi sidder her, så vil jeg så vise dig en af vores stolte danske konger, man kan se heroppe. Christian den 5. Ja, Christian Gær, han sagde, at man skulle dyrke ham, men Christian Pimple, han strammede dog og sagde, at man skulle dyrke endnu mere ham. Så det er jo simpelthen en konge, som jeg kan lide, jeg tror også, I kan lide ham. Absolut. Ja, vi får ikke helt klap her i Danmark, at vi ikke har tålet det her før. Så tid for 120 ham på folk, tid er jo alt som det der. Tak for det. Ja, det forstår jeg ikke meget, men jeg tror, det er rigtigt nok. Så fri cannabis i Danmark og på færøerne. Tak for det. Kan du se skriften på væggen her i København? Det står på væggen. Skriften står på væggen. Tydeligt. Det er ikke til at undgå. Vi skal være helt klart. Vi har lige været inde her i Christiansborg, hvor jeg gav Arnfinn nogle hampefrø. Hampefrø til folket. Jeg tror, der er 1000 frø eller sådan noget. De gode frø fra Nordvestsjælland. Og de kommer lovligt ind til færgerne, og så bliver det til noget andet. Jeg er sådan, at vi får 120 hamper folk, og vi får at gøre hamper flotchen, og for Jons søster flotchen til hamperpartiet i Danmark. Jeg hedder Hallur Jalgrimsson Djurhus. Jeg er også med i 420 hamper folk. Det er ikke noget, vi sniger ind i færgerne, det der. Det er faktisk lovligt, du. Så... Fri cannabis!